Så prøver vi igen her. Få det til at virke. Det er der noget rod. Nå, men jeg fik stemplet den her lille bamse her. Og skruet til at gøre den her. Og som sagt, så stempler jeg jo med oxide. Jeg lægger lige den der af vejen, så det ikke bliver væk fra mig det hele. Det er det allerede blevet. Det var da utroligt. Nå, det kan være, at den ligger herunder. Er lyden og forbindelsen bedre nu? Selvfølgelig, jeg skal ikke sige for meget, for det kan hurtigt ændre sig igen jo. Men vi prøver herfra. Vi lægger den her væk. Den har vi ikke noget brug til lige nu. Men vi starter med at farve, og så bygger vi den op på et kort, den her bamse. Og jeg vil lige zoome jer ind, så I bedre kan se, hvad jeg laver. Cirka der jeg skal være, tror jeg. Sådan der. Og den her bamse her, den vil vi have brun. Og til det der vil jeg bruge, jeg vil bruge E18. Vil I gerne have, at jeg skriver numrene på et stykke papir, så I kan se dem? Eller skal jeg bare sige numrene? Hvad fungerer bedst? Jeg kan godt skrive dem, hvis I gerne vil have det. Men jeg har her, der har jeg E18, E15, E25, E13 og E11. Det er dem, som jeg rigtig godt kan lide at bruge til bamsen. Og jeg starter med min E18. Det var her, vi skulle have. Og jeg lægger lidt heroppe ved hovedet. Jeg vil lige gå lidt ind over her, fordi der må godt være lidt skygge der. Lidt ved ørerne. Og jeg skubber som sagt farverne med mig. Jeg har ikke det bedste lys, så kan jeg prøve lidt den her hen. Sådan. Og her. Sådan der. Så tager vi nummer E13. Nej, E15. Og den kan vi også lægge hernede. For jeg vil gerne have snuden til at være lysere end det andet, og det vil jeg også med maven der. Så den går vi henover her. Så
Og vi tager også lige hernede på fødderne. Og vi går jo hen over flere gange, så det bliver blindet bedre. Så tager vi E13. Nu kører vi så bag her. Og så tager vi E11 som den sidste. Jeg håber, jeg holder mig ind under det her, når jeg har zoomet ind. Det så går vi hen over det igen med, jeg tager fra 15'eren af. Så jeg springer over de to mørkeste nu. Og giver lidt med der, hvor jeg synes, det skal være lidt mørkere. Og det skal blendes lidt mere. Det man skal passe på med, det er, at papiret ikke bliver for vådt, og så farven den render. Og så 13'eren. Og 11'eren. Nu har jeg ikke lige fulgt med på skærmen, men har det lagget her, mens jeg så farven nu her? Og nu er den meget våd. Den er rigtig, rigtig våd. Det kan man også se bagpå. Nu skal vi have jeg fik lidt udenfor der i ørerne, men det gør ikke så meget, fordi der skal vi have noget andet farve ind, så det går nok. Vi skal have, der tænker jeg, at vi tager RV farver. Dem kan jeg godt lide. Og bruge til de her bamseører og sådan noget der. Og der vil jeg bruge RV95 som den mørkeste. Og den føler også, vi har i ørerne.
Så vil jeg bruge nummer RV93. Og nummer RV91. Og den tager vi lige en gang med, bare lige for at få den lige lidt med hernede. Og jeg tror også halen, den bliver vi også. Var det? Jo, det var den rigtige. Bliver vi også lidt sådan her. Så den er forlået på den derinde. Og 91. Sådan. Så har vi en snude. Og snuden, den vil jeg have en lille smule mørkere. Og der tager vi... Nu skal vi skubbe den her. Vi tager noget W. Som er en kold grå farve. Der tager vi... Jeg tager W. Jeg tager for 5 og så 4 og 3. Det må være fint. Nej, det var det ikke. Jeg vil have den mørkere. Så jeg tror, vi går helt op i 8 og 7. Der. På 8. Og så tager vi 7. Og vi tager 5. Som en lyses. Og vi tager lige 7'eren igen. Sådan der. Så skal vi have det her tretal her. Og jeg tænker, vi skal have en gul kort, så vi skal have nogle gule farver. Der tager vi tager Y17, Y15, Y13 og Y11. Og vi starter jo med den mørke. Det gør jeg jo altid. Og jeg ligger faktisk, altså på de her tal her, der ligger jeg dem lidt der, hvor jeg lige synes, det skal være. Og jeg bruger de her streger her som guidning. Til sådan rundt om her. Sådan her. Så vil jeg godt have lidt her ved hænderne. Fordi der må godt være lidt skygge rundt om hans arme. Så tager vi 15'eren. Og den kører vi så inden for farven og ud. Lad farven køre lidt længere. Sådan der. Så tager vi, nu skal vi se, det var Y15, så skal vi have 13'eren.
Og så den sidste, det er 11'eren, den er meget lys. Vi tager lidt mere den mørke her, hvor bamsen er. At ham vil jeg gerne have, at der er lidt mere skygge rundt om hans hænder og det her. Så der tager jeg bare de samme farver igen, og så kører en gang mere. Og en lys. Sådan. Og så selve bamsen vil jeg gerne lige bruge nogle farveblønder på. Det er ikke det helt vilde, jeg gør der. Det er bare lige en lille bitte smule, der hvor jeg synes, det skal være lidt ekstra. Lidt mere skygge end andre steder. Der giver jeg lige lidt med farveblætter. Det går lige lidt hurtigt, for jeg tænker, at vi skal i gang med det her kort her. Sådan der, så kan vi få ham standset ud. Pakker vi lige det her sammen. Og så zoomer jeg lige lidt op. Vi kan lige lave de der hvide pletter af det her i. Sådan der virker. Jeg skal have nogle hvide pletter i øjnene. Sådan der. Det her, det er ikke noget, man skal gøre. Jeg kan bare godt lide at gøre det, så det er helt op til en, selvom det er noget, man vil. Det er det jo med det hele. Herude, der ser man det knap nok. Sådan der. Og så zoomer jeg lige ud, så at vi kan se, hvad vi ellers laver. Hejsa, Britta, hejsa, Marita, tror jeg, det udtales. Ellers må I lige rette mig. Jeg er virkelig dårlig til at udtale navn. Nu skal jeg se, om jeg kan zoome jer ud her. Sådan der. Og vi skal have ham her skåret ud, og der skal vi lige have fundet den dejs, der hedder til. Jeg fandt stadigvæk ikke. Jo, den er der. Det var fordi, jeg satte den på den forkerte side. Vi kan lige pakke det her sammen. Ellers får jeg det bare ikke. Der bliver en frygtelig rod hver gang. Sådan der. Og skal vi se. Der. Og det er nummer ADD 018. Og
kan den komme igennem den her, så vil det jo være det allerbedste. Det kan den godt. Så. Og jeg er nødt til at bruge noget washi tape for at være sikker på, at den lige bliver, hvor den skal være. Det er washi tape, der det kan bruges til mange ting. Men jeg tror, hvad jeg bruger det mest til, det er til at holde dice på plads, når jeg skal skære det ud. Vi satser på, det er fint det der. Og den ikke skubber sig, når vi får den kørt igennem. Der har vi en lille bamse her. Og der må vi hellere få ned igen. Jeg tror, vi zoomer bare lige en tand mere ind, fordi at, der er jo ikke nogen grund til, at I kan se alt muligt andet. Sådan der. Det tror jeg dog bedre. Så tager vi lige skærmaskinen væk igen. Den fylder. Men jeg synes, vi skal lave et lille kort med ham her, bamsen her. Og det bliver... hvad er de lange kort, de hedder, dem der går. Det kan jeg ikke huske lige nu. Men det bliver så et kort, vi laver med ham. Og jeg har fundet noget forskelligt papir frem, som jeg tænkte, vi kan bruge. Og så har jeg fundet de her dice her frem fra Simple and Basics. Ja, dem her. Og så har jeg nemlig købt sådan nogle pastelfarvede-agtige nogle her. Og der var en gul der, men der er en gul mere hernede. En anden slags. Og et spørgsmål bare, hvorfor ikke? Jeg tror, vi tager den der. Ja. Og der skal vi så have dem her i brug. Jeg ved ikke endnu, om vi kommer til at bruge den her, men jeg tog bare det hele her, som jeg lige havde til den her frem. Og så ser vi, hvad det ender med. Men vi kan starte med at skære den her ud i hvert fald. Jeg har fundet en Big Shot frem. Og det er den, jeg bruger mest. Jeg har også den der Gemine, eller hvad den anden hedder. Men jeg har fået både pladerne. Første gang jeg brugte den, der ødelagde jeg pladerne på den. Så den er mega irriterende at bruge lige nu. Jeg skal have fat nogle andre plader til den, fordi at jeg er en klovn til at bruge den. Så i stedet for at gå ind og undersøge, hvordan den der sandwich, der den skulle laves, så troede jeg jo, at det kunne jeg da godt finde ud af. Det kunne jeg så ikke. Så det koster mig et par nye plader. Sådan der. Så har vi en strimmel her. Den her skal vi bruge igen. Og vi har en bamse. Og så tænker jeg, at vi skal have... Nu skal jeg se, om jeg kan finde noget gul karton, vi kan bruge her til. Der er noget her. Den kan vi i hvert fald godt bruge. Den kan godt gå med den der.
Så det gør vi. Så det er ikke så meget splat og farven med sværte i dag. Det er karton, vi bruger. Og der kan vi jo også bruge alt vores restekarton og pynterkarton. Hvad man nu lige har til at ligge. Vi vil have den der. Og finder jeg lige picturen frem igen. Og den skal også lidt. Så har vi den der. Bum bum. Vi kan det stykke af det kan man jo godt putte i restekassen. Så. Hej så Maria. Så prøver vi at se hvordan den ligger her. Det er en slime kort eller sådan noget. Jeg kan simpelthen ikke huske hvad det er, når man udtaler det. Men noget af den stil. Tænker jeg, at bamsen han kan sidde herovre i den her side her. Så skal vi se, hvordan vi vil have det bygget op. Jeg tror, vi prøver at se, om vi kan finde en gul. Sådan en, der er mere måske til at lægge bagved. Hvis jeg har mere af den. Jeg har den. Der. Sådan der. Og den vil vi have bagved. Og der bruger jeg lige en skærmaskine. Så lige for at gøre det lidt nemt for mig selv. Så i stedet for at sidde og måle, så selv hvor stor en kant vi vil have. Jeg vil have cirka her. Og så skal den være sådan der. Så skærer vi det i stedet for. Så behøver vi ikke at sidde og måle en masse. Dem kan man jo også gemme. Sådan der. Så kan vi have den her, den kan ligge her ovenpå. Og vi kan have den her. Jeg tror, vi vil prøve at lave et eller andet med en. Jeg må nok hellere sige, at der kan forekomme reklame i og med, at der jo er Anemone Design, som jeg er med til at lave i samarbejde med Hobbygrås. Og nu bruger jeg noget her, det er Gitte fra Hobbygrås Design, hvor jeg er design på Hobbygråden. Så derfor må jeg hellere sige reklame. Så er den på plads. Jeg tror, vi vil prøve at lave sådan en cirkel af en eller anden art heroppe, hvor det så det gule det kommer til at være bagved. Prøv at se, hvorfor en effekt det kan give. Vi tager den her op igen. Den kommer op og ned, op og ned, op og ned. Så hvis vi lægger den her, så kunne vi lægge den sådan. Den kommer til at ligge cirka der. Ja.
Så har vi den her, det kan være, man kan bruge den til noget andet sjov. Men så har vi den her. Og her. Og bamsen. Og skal vi så ikke bruge noget washi-tape nu, når vi er i gang? Fordi at, nu snakker jeg så tit om, jeg godt kan lide at bruge washi-tape. Så lad os bruge noget washi-tape. Skal jeg lige op og have fat i nogle farver, der måske kunne passe hertil. Der var nogle her, der måske godt kunne bruges. Og de er lidt gullige. Altså den synes jeg, der er rigtig fin her til. Fordi der er striber på. Den her, den er lidt fesen i det. Den er jo fin nok. Vi prøver lige. Vi prøver. Vi tager den her med striberne. Der er nemlig en gul stribe, der kører herinde. Der er en gul der og der. Den tager vi. Og jeg vil gerne have enden, den ser lidt ud, som om den er blevet hævet af. Som den jo også er. Sådan der. Og den sætter vi om på bagsiden. Så har vi den der. Så tror jeg, så har vi den her. Hvis jeg kan finde enden på den. Den var der. Og den må også godt se ud, som om den er revet af. Sådan. Og den sætter vi lige ovenfor. Sådan der. Så har vi nogle striber der. Så er spørgsmålet, om vi skal have dem til at gå. Når der er striber på, så skal vi have dem til at gå den her vej. Vi vil gerne have lidt sådan der. Vi tager og sætter en stribe lidt længere op herover. Sådan der. Og vi tager også den gule. Laver den også lige lidt skrå her. Den sætter vi der. Så. Får jeg det om bagpå, så er der ikke nogen, der kan se noget. Så har vi noget washi-tape. Så kan bamsen stå på kanten af det. Så tror jeg lige må den her på nu, når jeg har så det her. Så lige må vi den på. Og ja, jeg bruger lim. Det fungerer bare bedst for mig. Sådan der. Så er det der bare fint. Så tror jeg, vi bruger den dice, vi brugte sidste gang i Falafel med Love. Den synes jeg jo bare, der er så. Jeg kan godt lide det her kruseduller skrifttype. Den kunne jo sidde her. Og bum bum bum. Nu skal jeg se. Vi skal ned i resten kartoffel. Og der skal jeg nemlig have. Vi skal have en hvid. Vi skal have skåret den ud i hvid.
Og vi tager lige den lille mini Big Shot her frem igen. Så. Og det her, det har sådan noget struktur på den ene side, og så er det mere glat på den anden side. Jeg kan rigtig godt lide den side med det der struktur, der er sådan nemlig til at vende opad. Sådan der. Og den der, så lægger vi den her. Og nu vipper jeg med det hele. Sådan. Så. Lad. Og jeg synes godt, man må blande for eksempel engelsk og dansk med hinanden. Det synes jeg har en charme, så altså jeg kan nemt finde på at putte dansk tekster sammen med for eksempel sådan en udskåring her, som der er på engelsk. Nå, vi skal have en mere skåret ud. Der tager vi den gule her, som vi brugte bagpå der. Og der er også et eller andet struktur i den her. Det er ikke lige det samme. Det er ikke samme slags karton. Men der er noget struktur i. Nu er vi her. Og skal vi så sådan til at blive der. Og bum bum, vi har den her. Mit favorit værktøj, som er ved at være rigtig godt slidt. Og folk, der kender mig, hvis jeg siger, at jeg skal lige bruge mit favorit værktøj, så ved det der jeg snakker om. Jeg bruger den til mange ting. Så har vi en gul, og vi har en hvid udskårning. Og vi piller den her væk igen. Og dem skal vi have limet sammen. Og da vi har meget gul, så vil jeg have den hvide til at være øverst. Så der putter vi lige noget lim på her. Og det bliver bare... Og de skal ligge for skudt af hinanden, så det ser ud som om, at der er en skygge. Så den ligger vi sådan, at de bliver... De bliver for skudt lidt fra hinanden. Sådan der. Så har den ligesom en skygge bagved. Jeg ved ikke, om man bedre kan se den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men den har en gul skygge bagved. Den kan vi have her. Sådan der. Så skal vi have fundet noget tekst hertil. Og der går vi lige hen og kigger på, hvad vi har af tekster. Vi har jo den her med en masse tillykke. Så den tror jeg, vi bruger noget fra. Vi tager lige de her stempelklodser. Og noget. Jeg havde noget lige på 2 sekunder. Ja, der var noget. Hej Gitte, jeg så først, du har skrevet nu. Og Maria, tak skal du have. Det bliver spændende, om den bliver god til sidst. Det kan jo nå at gå galt endnu. Man ved aldrig. Men så skal man så bare trøste sig selv med, at det bare er papir. Hvis det går galt. Vi håber ikke på, at det går galt. Men man ved aldrig.
Vi vil have en tillykke i hvert fald. Den sætter vi der. Og på din store dag. Der er nok ikke mange 3-årige, der vil kunne læse det, men det kan forældrene da forhåbentlig. Jeg har sådan en kalkpletter i den her, fordi at jeg har sådan en opfyldning. Man skal ryste rigtig godt og grundigt. Og jeg rystede, og der er sådan en kugle nede i, men den havde ikke givet, den havde hun bare sat sig fast, så jeg har ikke fået rystet ordentligt. Så dengang jeg puttede det her ned i, så lagde jeg der sådan nogle kalkpletter rundt omkring. Det var lidt træls. Så fik jeg den så rystet ordentligt bagefter, jeg opdagede det. Og bum. Vi sætter den her. Det var så tillykke. Og jeg fik smidt mine klude helt væk. Nå. Vi har da den her. Sådan der. Så skal vi have den her, der står der på din store dag. Så. Den sætter vi i. Den blev. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi ikke gør den bare lige lidt bedre, den der. Jeg tror, jeg vippede for meget med den. Det går bedre. Så. Lægger vi de klodser væk. Vi prøver så vidt muligt lige at holde bare lidt rodet op. Selvom det ikke er helt nemt. Den putter vi her i. Den her, den er fra stempelsættet ADC 024. Og der er så også balloner af det her med. Bum bum. Vi prøver lige at få noget af det her vejen. Og så skal vi have fat i skærmaskinen. Og vi kan lige skære den her fra først. Så den kom derned. Og så skal vi prøve at se, om vi kan. Vi skårer den bare sådan nogenlunde. Der er nogle gange, det går bedre med at klippe den i hånden. Men det er jo værd, det bliver noget. Vi tager lige en pincet og skubber med den. Så kan vi lige prøve at skubbe den lidt. Der hvor vi vil have den. Vi prøver der. Jeg tror nu vi tager saksen. Det tror jeg nu jeg har det bedst med. Det var en, og vi har den her lille bilen hernede. Og vi tager bare saksen. Så kan man jo putte en matte bagved, hvis man vil det. Der kunne man for eksempel tage en gul matte bagved. Men jeg tror nu, jeg holder mig til det enkle her. Upti. Sådan der. Jeg lægger lige noget der væk her. Og så har vi det her. Så skal vi have lavet en kort base
Og jeg har fundet noget kort her, som jeg kunne. Det er faktisk lavet til at skal lave de her, men det er bare nogle meget store nogle, så den, vi skærer den lige til. Nu skal vi lige have foldet den her. Og så skærer vi den til. Nu skal jeg se. Men den passer fint derovre. Og vi vil gerne have en lille smule. Og det samme vil vi have der. Sådan der. Så skal vi se, vi skal skære her. Vi vil gerne lige have sådan den der streg, der ikke er med. Sådan. Og da det jo er om på den anden side, ja, vi skal skære. Så tager jeg den. Nu skal se. Sådan der. Så ser vi lige, om det passer ind, når jeg lægger skæredimsen fra mig. Bum, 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 bum. Jo, det er vist meget fint. Og den kan vi lige lime på med det samme. Men jeg tror ikke, vi skal gøre noget mere fancy. Sådan der, så har vi den på. Så skal vi have den her over bygget op. Og jeg tror, jeg ser, om jeg kan finde nogle puder. Nu skal jeg se, hvad vi kan få ud af den her. Vi kan tage i hvert fald på den her. Den kan sidde her. Jeg har ikke så meget tilbage af den nemlig. Så nu må vi se, hvad men vi vil gerne lige have ham her lidt forhøjet. Den blev sammen for stor, den klipper vi lige midt over her. Så piller vi dem af. Så. Jeg tror, han skal stå ude. Jeg vil gerne have ham til at gå sådan bare lige lidt ud over det der pyntepapir. Han skal stå der. Så. Så skal vi have love, bla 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 på. Den limer vi på. Så.
kan vi sætte her. Sådan der. Og vores tekster. Tillykke. Vi skal have til at være sådan lidt. Sådan. Sådan der. Ja, noget af den stil. Dem limer vi også bare på. Det må godt sidde lidt skrå. Det skal ikke være så nøjagtigt det hele. Det er vi ikke. Jeg kan godt lide det sådan lidt. Sådan der. Så skal vi se, vi skal have et eller andet på mere. Og om det skal være... Hvad er den herovre? Det kunne være... Nu skal jeg se, hvad jeg har. Ej, de er for skrigende i farven, dem der. Det var vist det, jeg havde i gul. Nå. Så bruger vi bare den her. Så det er en Novo Drops ting. Og jeg kan godt lige at prøve den af på et eller andet, før inden jeg går i gang, så jeg ved, at det kommer ud, som jeg vil have, det skal komme ud. Ved hvad, jeg tror faktisk, at det er en bedre idé lige at sætte kortet oven på den der ende, at jeg putter det der på. Det tager jo lidt tid om at tørre. Og jeg vil jo egentlig gerne have den forhøjet. Og til det skal vi bruge nogle puder, så jeg skal lige over have nogle puder. Og jeg har kun de her dumme puder her, som jeg fik billigt et sted. Og så er jeg tilbage igen. Det er sådan nogle, de er lidt for bløde efter min smag. Men nu bruger vi dem her. De skal jo bruges, og så klister de i noget så forfærdeligt. Ja. Det er som jeg har det helt på fingrene ved, så meget klister det. Så dem er jeg ikke fan af, men jeg fik købt mig en ordentlig stavl dengang, at jeg så dem, for jeg troede, de var lige så gode som dem, man får i Biltema. Det var de så ikke. Men nu har jeg dem. Og dem køber jeg ikke igen. Er frygteligt. Nå. Men jeg vil jo have puder under. Og jeg har ikke flere af dem fra Biltema. Desværre skal jeg fatte nogle. Jeg synes, det er nogle af de bedste puder, som jeg har fundet. Jeg kan godt lide størrelsen, og jeg kan klippe i dem og lave den størrelse, som jeg gerne vil have dem til. De klister ikke voldsomt meget, og så har de en god højde. Det er ikke sådan en voldsom forhøjning ligesom dem her. Det er sådan lige tilpas. Så dem skal jeg helt klart fatte noget mere af, når det hele åbner. Nu skal vi lige sørge for at kortet vender rigtigt. At vi sætter det rigtigt på her. Ja, knækker eller fald, fordi nu er den sat ned. Så det bliver der, den sidder. Det var vist også okay. Sådan der. Så skal vi have de her dråber her på. Og jeg tror, vi sætter sådan der. Sådan der. Og vi kan sætte noget herover.
Og så for at få dem mere flade i det, så banker jeg dem lige ned i bordet. Så ligger de sig pænere ned. Ja, så kunne vi give den her love der kan vi give noget glitter med den her glitterpen her. Hvis det er det, nu gør vi det lige her. Og man kunne også give noget på bamsen, for eksempel trætal, den kunne også få glitter, hvis det var det, man ville. Men jeg tror, det er fint, det her. Og så tror jeg vil sige, at kortet det er færdigt. Det kommer til at se sådan her ud. Lille fødselsdagskort til en 3-årig. Så kunne man jo stemple noget ind i, hvis det var det, man ville, eller lade være. Så, men det var en lille hurtig live herfra. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid den har taget, men jeg synes lige, vi skulle lave en lille kort med de her talbamser her. Så det blev det lige, den her fødselsdagskort her. Og så vil jeg smutte igen, og så jer, der går på vinterferie, rigtig god vinterferie. Og så andre, som der starter op igen i morgen, rigtig god resten af weekenden, og vi snakkes ved. Hej hej!